De overlevende fra Utøya skriver breve til Breivik for at fortælle ham, hvordan det er efter massakren. Kære Anders Bæk Breivik, mange af mine venner på Utøya er blevet dræbt, og du er gerningsmanden. Du er den mand, der har ret tilfældigt ikke slået mig ihjel. Jeg var heldig. Du tror måske, du har vundet. Du tror måske, du har ødelagt Arbejdspartiet og de mennesker i verden, der ønsker et multikulturelt samfund ved at dræbe mine venner og kammerater. Du skal vide, det er mislykkes. Du har ikke bare samlet verden, du har sat vores sjæle i brand, og du skal vide, at vi aldrig har stået mere sammen. Du kalder dig selv en helt, en ridder. Du er ikke en helt, men én ting er sikkert. Du har skabt helte. På Utøya den varme julidag skabte du nogle af de største helte, verden har set.